Solen har været oppe i 25 minutter. Jeg har ikke set noget frisk lige der endnu, men på vej på poste så jeg 2 hunddyr i en rev. Og så nede ved overgangen med bækken dernede, der stødte jeg en pandekaffe på. Men han strøg over i naboens rapsmark, så ham ser jeg nok ikke mere lige i dag. Eller i hvert fald ikke hans mor. Altså, jeg har kun hørt 3 skud, så det er vist færre, med at have hørt de andre ord den første halve time. Men nu må vi se, hvad der sker. Så blev det den 16. om aftenen, og klokken er 7:30, 20 minutter i 8, så jeg har 2 timer eller sådan noget. Jeg så ikke noget på vej på plads i dag, men jeg kunne se på vildkameraet, der havde været en bog forbi hen over middag, hvor jeg ved naboen skød en 6'er i morges, 700 meter herfra eller sådan noget, men den bog havde jeg heller ikke set før, så det var i hvert fald ikke den, jeg går efter, han skudt. Så er vi på vej ned og kigge efter bukken. Jeg har lige siddet og ventet 10 minutter. Jeg har siddet oppe i stien deroppe. Men det der egentlig sker, det er, at der kommer en lille sekshander, en ung sekshander, løbende henover der og så ned. Og i røven af den, der følger en anden buk, og jeg når egentlig ikke rigtig se, hvad der sker. Og så 2 minutter efter, der kommer den buk så tilbage og skudt efter. Og jeg kunne godt se, at den er i hvert fald sat vagere op end sekseren, den havde. Og jeg synes også, den stod stor ud i kroppen, så jeg tog en beslutning om, at den skulle skydes nu lige med. Så lykkedes det, og det var lige præcis det, jeg troede, han var. Jeg kunne se hans smalle hoved her, og hvis man kigger på tænderne hernede, så kan man se, at de er helt slidt. Så han er en ældre herre. Man kan også se, at han har været oppe og slås. Han har ar forskellige steder. Så det var den helt rigtige buk at få taget ud. Og for 4. år i streg lykkedes det mig at skyde en premierebuk. Og for 3. år i streg på det område her. Så det er helt kanon. Det er fantastisk. Så vi er glade. Sæsonen er i gang. Jeg har udset mig en buk mere her. Og så har jeg også en buk derhjemme ved de gamle. Jeg har også udset mig. Så super.